Jeg får sindssygt ved at dø. Ja, der er en, der er en mere. Oh, ja. Han er lige der, han er lige der. Ja, I know. Ja, det kan jeg høre. Hvis jeg kravler væk herfra, der, der, der. Ah, Jeg skød på hans body. Ja, det skal vi ikke så meget gøre. Kom ned, mand. Ja, det er præcis. Oh, what? Det er